Mit navn det er Linnea Wennervald, og jeg har middelalderen, som cirka varede fra 1050 til 1500-tallet. Middelalderen den var delt op i 3 perioder. Tidlig middelalder, som varede fra ca. 1050 til 1150, og den var præget af kirkens magt i landet. Høj middelalder, det var ca. fra 1150 til 1300-tallet, hvor der var stor befolkningsvækst og dyrkning af jord. Sen middelalder var fra 1300-tallet til 1500-tallet, og i 1300 der blev Danmark ramt af den sorte død, hvor man mener, at omkring 40% af befolkningen døde. Så gik middelalderen i opløsning, og renæssancen begyndte. Svend Estridsen, som levede fra 1047 til 74, var den første middelalderkonge. Valdemar den Store, som levede fra 1157 til 1182, blev den mægtigste konge af Nordeuropa, da han erobrede en masse land, blandt andet Estland, Rügen og indtagelsen af Arkona. Han blev så til fange i 3 år og mistede dermed sin magt. Det var kirken, som havde magten i middelalderen og skulle sikre befolkningen frelse. Det var stort set kun kirkens folk, der kunne skrive og læse, og i den tidlige middelalder, der var der et rigtig godt samarbejde mellem kongen og kirken, da kirken skulle skrive de dokumenter, som kongen ønskede. Men i anden halvdel af 1200-tallet, der var der en lang periode, hvor kirken var i strid med kongedømmet, da kirken udnyttede alle de gejstlige virkemidler. Og i midten af 1300-tallet, der accepterede kirken så, at de måtte underkaste sig til kongedømmet. Men til gengæld så voksede kirkens og klostrenes ejendom i begyndelsen af 1500-tallet, der ejede kirken omkring en tredjedel af landets jord, hvilket var ret meget. Kristendommen, det var den dominerende religion i middelalderen, og Danmark blev en del af den europæiske kristne enhedskultur. Det var kirken, konger og stormændene, som styrede samfundet, og det er feudalisme. Grunden til, at de kunne styre landet, det var, fordi de ejede en masse jord, og derfor kunne de bestemme over alle andre. Bønder de blev brugt som slaver, vil vi sige i dag. I middelalderen var Danmark præget af det feudale system, hvor kongemagten, kirken og stormændene er bundet sammen i et gensidigt net af forpligtelser og rettigheder. Man havde et kollektivt menneskesyn, det vil sige, at hvis man var født adel, så var man adel, og hvis man var født bonde, så var man bonde. En familie, de levede sammen, og så levede de kun sammen, og man følte ligesom slægten. Under litteratur, så var folkeviser rigtig populært i den periode. Man sang dem blandt andet og dansede rundt i ring imens. Og 2 eksempler på folkeviser, det er blandt andet Ebbe Skammelsøn og Ridderens Runeslag. I middelalderen hørte Norge en del af Sverige og Rügen til Danmark. Som kildeanalyse, der har jeg valgt Jyske Lovs fortale, og det er en fortale til den jyske lov. Den blev afholdt i Vordingborg i marts i 1241 af kong Valdemar Sejr. Fortalen den præsenterer nogle love og uddyber, hvem lovene går så gældende for, og hvem der vedtager lovene og dermed har magten over folket. Modtagerne til fortalen, det er hele Danmarks befolkning. Og her der er et citat fra fortalen. Var der ikke lov i landet, der havde den mest, som kunne tilegne sig mest. Derfor skal loven gøres efter alles tag. Citatet det udtrykker, at hvis der ikke havde været nogen love i landet, så ville dem, der kunne tilegne sig mest, have det meste. Alle ville dermed ikke have de samme muligheder, og derfor mente kongen så, at der skulle være love, som var gældende for alle. Man kan se, at Ebbe Skammelsøn, det er en tekst, som er skrevet i middelalderen, fordi det er en folkevise, og dem blev der især lavet rigtig mange af i middelalderen. Kirke og kongemagten spillede en stor rolle for folket i middelalderen. Kongen havde den verdslige magt, hvor kirken havde den åndelige magt. Folket de skulle følge kirkens forordninger og kongens love, og hvis de ikke gjorde det, så havde kirken og kongen lov til at straffe dem, og det frygtede folket, og de turde derfor ikke gå imod dem. Folket de skulle sørge for at holde styr på kongens jord, så de penge, der blev tjent, de skulle gå til kongen, som til gengæld sørgede for, at folket fik sikkerhed under de hårde perioder. Folket de skulle også betale et vist antal beløb til kirken, så folket de skulle bare udføre alt arbejdet, mens kirken og kongen de skulle sørge for, at lovene og forordningerne de blev overholdt. Og det viser tydeligt, at kirken og kongen de havde magten over folket, og at folkets rettigheder dermed var indskrænket. Renæssancen foregik cirka mellem 1500-tallet og 1660. Reformationen var en central begivenhed i renæssancen. Det startede cirka 1536 på grund af Martin Luther, som var uenig i den katolske kirke. Martin Luther var også en central person i renæssancen, da han var protestant og var imod den katolske kirke, deres principper og afladelsesbreve. Han lavede derfor 95 teser, som var kritikker til kirken, for at få kirkerne vendt fra katolske kirker til protestanter. Martin Luthers ord spredes hurtigt ud over Europa og kom derfor til Danmark. Christian 3. er pro-reformationen og var den første konge, der indførte protestantisme i 1536 i Danmark. Kilden kristendom på dansk
som er skrevet af Christian Pedersen, som var Christian den andens sekretær, var enig i Martin Luther. Han skriver nemlig, at alle skal kunne læse Guds ord. Renæssance betyder genfødsel, og der mener man genfødsel af antikken. Man ville have det klassiske tilbage, såsom bygninger og ideologier og menneskesyn, altså den kultur, der var skabt af de græsk-romerske filosofer og forfattere. Det er en kontinuitet. Der blev ikke skrevet meget dansk litteratur i renæssancen. Dog blev der oversat en masse litteratur. Og så blev der også skrevet erotiske fortællinger. Bibelen blev også oversat fra latinsk til dansk i renæssancen. En erotisk fortælling fra renæssancen er De to elskere, som handler overordnet om et trekantsdrama, hvor en kvinde bliver forelsket i en anden end hendes ædle mand. Hun forelsker sig nemlig i en mand med en ikke så høj stand, og historien har en forandring i forhold til en historie fra middelalderen, som hedder Ebbe Skammelsen, da han får konsekvenser på grund af utroskab, hvilket Madonna fra De to elskere ikke gør. Trykmaskinen var en vigtig del af teknologien i renæssancen. Det var den første slags kopimaskine, der fandtes, og da den ligesom kom, så kunne man trykke sine papirer og sine breve og tekster, så hele verden kunne læse dem i princippet. Det vil sige, at folks ord blev mere hørt og udspredte end førhen. I renæssancen var styreformen valgkongedømme. Det vil sige, stormændene, som ejede jord, de blev til adler, så kom de i et rigsråd, som valgte kongerne. Så kongerne kunne ikke blive født som konge, man skulle vælges. Adlerne, de måtte kun gifte sig med adler, det vil sige, de havde blåt blod. Til sidst blev det meget internt, så der kun var omkring 2000. I renæssancen var der et stændersamfund, som var inddelt i 4 grupper. Først var det de adelige, som lå over alle. Det var en elite, som cirka bestod af 2000 adelige. Det var dem, der valgte kongen, og de havde blåt blod osv. Så var det de gejstlige. Det var de personer inden for kirken, såsom præste, biskopper, nonner eller lignende. Under gejstlige var borgerne, som var de normale mennesker, som havde ingen politiske indflydelse, dog mere end førhen. Og til slut, der var bønderne. Det var ca. 12-13%, som var håndværkere eller købmænd. Oplysningstiden havde sit gennembrud i 1700-tallet. Oplysningstiden var kendetegnet ved en optimistisk tro på det enkelte menneskes evne til at begribe sin omverden ved brug af sin fornuft. Det betyder eksempelvis, at man i denne periode i stigende grad sætter spørgsmålstegn ved dogmer og traditioner for, hvordan samfundet skulle være indrettet og hvem der skulle have magten. I den franske revolution dræbte de adler og konger. Derfor skete et ramaskrig over hele Europa, så konger og adler gik lidt tilbage, og folket fik mere at sige. Det var også en af grundene til, at staten begyndte at have mere indflydelse på styre end førhen. Dog var det stadig understøttet. Der måtte en revolution til at feje det gamle system bort og give plads til oplysningstiden idealer om frihed, lighed og broderskab, når det nu ikke var tænkerne, men også almuen og borgerskabet, der deltog i revolutionen. Ludvig Holberg var født i Bergen i Norge og er en af de mest kendte forfattere. Han var særlig kendt for sine komedier, inspireret af den franske skuespillerforfatter Molière. Holberg står som hovedfigur i indførelsen af oplysningstidens tanker i Danmark. Han studerede teologi, jura, historie og sprog på Københavns Universitet. Han blev senere professor og rektor. Han var som ung i Amsterdam og Oxford, og han rejste i Frankrig og Italien i flere år, inden han startede som professor på Københavns Universitet. Han kom oprindeligt fra Norge, men opfattede sig selv som dansker. Mennesket fik flere rettigheder, men der var stadig enevælden. Enevælden i Danmark stod stærkt juridisk og forfatningsmæssigt. Den støttede sig til de førende befolkningsgrupper i samfundet. I begyndelsen var det godsejerne, men fra midten af 1700-tallet kom borgerne til at spille en vigtig politisk rolle. Den styreform, der blev anvendt i mange vesteuropæiske lande i oplysningstiden, går under betegnelsen oplyst enevælde. Denne styreform var mest udbredt i årene omkring 1750.
Kendetegnende for oplyst enevælde er en stærk kongemagt, der søger at reformere landets magtstrukturer og samle magten omkring sig selv i et udbygget og stærkt statsapparat. Her til sidst vil vi gerne vise jer vores lille tidslinje, vi har lavet. Og først så ser vi middelalderen, og så kommer renæssancen og oplysningstiden. Og i middelalderen, der har vi taget meget fokus i den sene middelalder, og i renæssancen har vi taget fokus på reformationen, og i oplysningstiden har vi haft fokus på den franske revolution.